sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave en souvenirsamling, og jeg har mine souvenirs i denne kasse. Ja. Så jeg synes bare, at vi skal komme i gang. Okay. Den første souvenir, det er den her, som er fra Colmar, tror jeg det hedder. Altså en by, eller sådan et slot, jeg ved ikke faktisk ikke. Jeg har fået den her, så jeg ved ikke. Min mor har været et sted henne, hvor det her slot ligger. Den ser bare sådan her ud. Det er et slot. Så er der en Barcelona på, og ja, den er gul. Og så hjerte her. Min mor ved Barcelona selv, og sådan kender den også mig. Så er der også en fra Madeira. Og ja, det var et hus. Sådan noget. Så er det en, jeg selv har købt, og det er sådan en ule fra Barcelona. Og så er det sådan slottet inde i munden. Altså, ja, inde i ulens munden. Og der er den sådan gaber eller sådan noget. Så er der den her fra, jeg kan ikke se det, Caracasino, tror jeg der står, men det kan man ikke lige se. Der står Caracasino, ja, det er bare sådan et slot igen. Det har jeg været rundt på hele slottet, det var så fedt. Så er der en til, som jeg har fået min mors fætter, og det er, fordi det her i Polen. Og så er det bare købt sådan en her fugl, hvor der står polska her. Det er virkelig sjovt, polska. Ja. Og så har jeg en delfin, og eller sådan noget, det er sådan noget guld her, og sådan delfiner, sådan mørkeblå delfiner. De er faktisk mega seje i farverne og sådan noget. Det er bare en skat, hvor der er delfiner på. Så har jeg også den her, hvor der er to mennesker, der kysser. Det er lidt mærkeligt, synes jeg også selv. Men jeg vil bare gerne have den. Og så er den gået lidt i stykker. Men det går nok. Og der er glimmer. En mere ting, det er sådan en, hvad hedder det, musling. Hvad hedder det her? Æske. Muslingeæske. Og ja, den har jeg selv købt. Der er sådan, den er sådan ved at gå i stykker. Ja, det var sådan her ud. Og så har jeg et mere hus. Og her står der, at det koster 9 euro. Og 50 cent, det kunne man lige se, hvor meget det kostede. Det er lidt mærkeligt. Og så er det sådan nogle fugle her, eller sådan noget. Hvad er det nu? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er fugle. En fra Mallorca. Mallorca. Ja, og det er Mallorca. Yes! Jeg elsker den. Det er sådan en magnet. Rigtig glad for det. Og en delfin fra Kroatien. Det siger Kroatia over Kroatien, men nemlig. Og der glemmer I. Og delfiner. Yes, jeg har 2 delfiner til. Ja. Det var så alt for min video. Jeg håber selvfølgelig, I kunne lide den. Og ja, så ses vi i min næste video. Hej hej!